Godmorgen alle sammen. Så skal vi ud og fiske. Fiskekonkurrencen. Fra Lennebjerg. Og vi har sådan en fin pokal her, som den, der fanger den største fisk, vinder. Jeg tror, I er venner. Nej, du gør. Jeg skal også vinde. Det skal du blande dig i, Henrik. Men der er jo kun én, der kan vinde den. Cuddle up close beneath the silvery moon. Sailing down the Chesapeake Bay. Come on, Nancy, put your best dress on. Er du god til at fiske, egentlig? Hvad? Er du god til at fiske? Nej, jeg er ikke så god til det. Det er samtidig, jeg kan ikke få fisken til at blive fed. For krogen. They'll all be sore now. Look at here, Captain. Let us catch that boat. Det er godt, at I fisker, du. Jeg siger sådan her. Pum, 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 pum. Det siger sådan. Sailing down the Chesapeake Bay. Hvor stor en fisk skal du fange i dag? Så lang en. Kæmpe lang en. Det skal nemme at fange. Det vil du nå om. Jeg skal ikke fiske. Det er jeg fanger ikke så god til. Fisk. Jeg er ikke god til at fiske. Jeg skal styre skibet. Kan du godt det? Ja, ja. Det er skidt nemt. Vi skal lige have gjort trosserne klar. Og lige her. Vi skal sejle det rundt. Okay, det er fint. Ja, du må gerne prøve rette. Okay. Det er godt. Så holder du den der. Yes. Yes, jeg kommer igen. Ja, jeg vil godt tage den. Femmen skal selvfølgelig lige ned og se motoren, inden skibet sejler. Vi skal lige have noget olie på smørbrættet. Ja. Det her på der. Så vi hælder det på. Ja. Ned i her. Ja, bare sætte på. Bare tip bunden i vejret på den. Det var fint. Så er vi klar til at sejle. Skål, Skive! Jan, hvordan er det at være kaptajn? Det er rigtig godt. Hvad har du lært? Jeg har lært det hele.